Beskæftigelsescenter er en bred vifte af tilbud til fysisk og psykisk udviklingshemmede i Assens Kommune. Dette program viser alle tilbudene i Assens Kommune. Programmet er filmet og redigeret af Multimedia-teamet på BDC. Beskæftigelsescenteret, det er et beskyttet værksted for voksen med en fysisk og psykisk funktionsnedsættelse. Og vi skal betragtes som et springbræt ud i livet, eller sagt på en anden måde, og støtte folk i at komme derhen, hvor de gerne vil. De rammer, vi har her i huset i Aarup, vi har en café, vi har et træværksted, vi har et smedværksted, et udehold, og så har vi en montage. Så har vi et rengøringshold her, og det sidste nye på stammen, det er jo så et multimedieværksted, vi har. Og alle de værksteder, det er jo til formål at hjælpe folk derhen, hvor de gerne vil. Vi tror på, at folk vil gerne vil videre i livet og gerne vil bidrage med noget i samfundet og være en del af samfundet. I Assens, der har vi Assens Kommunes kursuscenter, som hedder Kompasset. Det varetager vi og servicerer kursisterne og holder det. Så der er et personale nede, og jeg tror, at i dag er de 12 borgere dernede, som udelukkende tager sig af det. Udover de her værksteder, som vi har her i stedet, så er den tilgang, vi har hernede, det er en rehabiliterende tilgang. Og det betyder, at vi har et meget tæt samarbejde med den enkelte borger og dens netværk, og så går vi efter folks mål og drømme. Dem, der kan komme på montagen, er dem, som har lyst til at øve sig i at gå på arbejde. Hvad laver I? Vi laver en masse ting for private firmaer ude i byen. Sætter skruer og de små skruer i til elboks. Det skal være 12 i højden. Ja. Så jeg mangler lige to til. Det er dem, der står der på bordet. Så bordet tomt. Vi har et samarbejde med hjælpemiddelpotet i Assens Kommune, hvor vi to gange om ugen er ude at vaske deres hjælpemidler i. Hvad du laver? Ja, jeg renser, vasker kørestol og seng og sådan noget af. Så kommer jeg noget sjov på også. Så tager jeg lige dog træk lidt. Så nogle gange sengen og sådan noget, det bruger jeg lige en gang til for at sikre skyld, så det hele af sævnet. Så når skidt det, så er det sikkert for det hele af. Det er sådan noget, jeg gør også. Så arbejder vi for Hårby Metalpres, hvor vi pakker nogle sprintler. Vi har et samarbejde med tobaksfabrikken er det, i Assens. Der sætter vi nogle låg i til nogle æsker. Så har vi et samarbejde med Bones & Plast, hvor vi laver nogle multibokse og nogle tilslutningshuse. Det er ikke kun her i montagerne, der er folk, der arbejder. Vi har også folk, der arbejder ude i byen og kommer i praktik, og det er også noget, jeg kan hjælpe med. Vi har for eksempel Nikolaj, som startede i praktik op i Rema, og var der en periode og endte med at blive ansat i skundjob. Og han har nu et ønske om at udvide det deroppe, så han vil rigtig gerne prøve at sætte ved kassen. Og det arbejder vi så på ved, at vi får noget undervisning til ham her i dansk og regning. Vi er i Rema 1000 her i Aarup, og Nikolaj han bor her i Aarup, og derfor har vi valgt at ansætte Nikolaj her til de små jobs, vi nu har kunne finde til ham i butikken her. Jeg har en hjerneskade op i hovedet. Efter da jeg blev født, der fik jeg navlstrenge rundt om i hovedet og om halsen, så jeg kunne næsten ikke trække vejret, så jeg var næsten til at dø. Så derfor har jeg en hjerneskade, og så derfor har jeg sådan noget, der havde damp også. Jeg gik ikke sidde derhjemme, og så var jeg hellere ud og foretage mig noget, og så få til nogle penge og sådan noget, og få noget løn og sådan noget, og sådan noget, og møde nye mennesker hernede og sådan noget.
Jamen, vi gjorde det, at vi satte Nikolaj sammen med en af vores andre medarbejdere, og sådan ligesom sideoplærte ham, sådan, så han så, hvad det var, vi gjorde. Og på den måde fik indarbejdet nogle rutiner på, hvad det var, han kunne, og fik afstemt de forventninger, der var mellem ham og os. Og så har vi skåret lidt ned på hans timer, fordi han magtede ikke så mange timer til at starte med. Så derfor har vi valgt, at han kun er her 2 dage, og det vil sige, at han er her i godt 5 timer, 2 dage om ugen. Vi sætter jo Nikolaj til de opgaver, vi ved, han kan løse. Nu har han været her i de sidste 3 år, og derfor kender vi ham særdeles godt, og vi har jo derfor også tilpasset de opgaver til Nikolaj, som han kan. Og det er klart, at han kommer selvfølgelig og spørger, og det skal han selvfølgelig også gøre, fordi så han kan udvikle det, han kan, og vi kan bruge mere af den erfaring, han kan få. Så derfor så ser jeg ikke nogen problemer i at have Nikolaj. Jeg var med der både brød og grønt og papir og sådan noget. Og så en sodavand også, og øl også, så der mangler på hylderne. Han gør alt for at hjælpe de kunder, der kommer her, og vil hellere end gerne servicere dem, som vi andre også gerne vil selvfølgelig. Men han bruger måske lidt mere tid på det, og det er dejligt, at han kan gøre det. Jeg synes, det er en stor hjælp at have ham her. Altså, han får lavet mange af de små ting, som vi ved, som skal laves, men vi måske ikke lige får lavet altid. Og derfor er det rart med at have en, der man måske lige kan skubbe lidt til at sige, kan du ikke lige gøre sådan, og kan lige gøre sådan, så vi faktisk kan blive hurtigere og færdige alle sammen. Min drøm, det er at have det her fast og sådan noget. Og møde andre mennesker. Og gøre dem glade. Vi er i dag nede ved Jan Lund Bil, og vi er nede ved søge Andy. Og høre lidt om hans arbejde, og som medvikaninger og bondejob. Se om den er utæt, og hvis den er utæt, så er den utæt. Gens, jeg går du. Han har et ønske og drømme om at blive mekaniker på en uddannelse inden for det fag. Vi er nede ved Jan Lund i Aarup, nede ved Pava. Og hvad er det primært, I laver hernede? Sådan lidt forskelligt med biler og ordner, og gør dem ren og sådan lidt. Ja. Det er sådan lidt det hele, vi laver. Er sådan meget med rust, eller? Ja. Ja. Jamen, nu holder der en bus ind ved os, der, som Finn, han er ved at lave rust på den, ved at lave. Ja. Så den skal til syn her på et andet tidspunkt, så... Den har kugler overalt, og den har rust. Så Finn, han er ved at lave den nu. Det tror det lidt bliver også bus, jeg ved ikke. Hvad betyder det, at du har et arbejde? Til at lave, så det er meget rart at have det rigtige arbejde, derfor jeg skal ud i... Det der værksted, det beskyttede værksted, det siger mig ikke noget i hvert fald. Jeg vil have det rigtige. Mie fra Pilevej har fundet det her arbejde her til mig. Det er køl, den der, hvad er nu den her? Kondenser. Kondenseren, vi skal have skiftet. Så tæller han testeren på, og så kan han se, om der hvor mange fejl der er. Eller på bilen. Det er bare lyst til at prøve noget nyt, sådan det er for at gå hjemme hos. Og ikke lave noget, så tænke, vil han have noget ro med? Ja. Så fandt jeg det her. Det er skønt at ro med. Da Michael han var her i starten, der var jeg inde og gjorde bilerne rent sammen med Michael. Den gang han var her, så startede det op med, at jeg gjorde bilerne rene og polerede dem og sådan noget i starten. Men så da Michael han stoppede, så stopper jeg også med at gøre biler. Altså, jeg gør ikke så meget rent mere, som jeg har gjort før starten, da han var der. Så du startede smart ud, og så fandt du nogle flere opgaver? Ja, så fandt jeg nogle mere opgaver, jeg kunne lave. Er nogle problemer at have Andy gående her? Jo, det er et kæmpe problem, og vi ved næsten ikke, hvad vi skal gøre. Ej, det går fint. Der er ikke noget af det. Der er ikke nogen problem med at have Andy i øjnene. Han er besat op i tid. Hvordan er det? Han hygger sig. Jamen, det er godt nok, altså, han er jo her i hvert fald rigtig glad ved det, hva'? Ja. Det er du også, Ronny, for det ved jeg i hvert fald. Ja, ja. Det er fordi, hver gang, når klokken er 2:30, så ved jeg i hvert fald, så har jeg. Så tager jeg han.
Hvad er dit mål med at arbejde her? Jeg kunne godt tænke mig at prøve at være uddannet i mekaniker. Jeg kunne godt tænke mig at være uddannet i det. Så du kommer på noget skoleforløb inden for mekaniker? Ja, det kunne jeg godt tænke mig at prøve en gang. Ja. Det er det værste før, men det er ikke noget for mig mere. Hvorfor er du et skånejob? Jamen, for jeg kan ikke komme ud på det rigtige arbejdsplads, så det er... Der er noget med senudviklet, så det er ligesom om at være her. Jeg har snart haft Helle her i 2 år til februar. Er du glad for at have hende her? Vi er rigtig glade for Helle. At vi får varer og sådan noget, så gør jeg det her hver fredag. Og nogle gange, der kan varerne godt lige være forsinket. Helle, hun har nogle faste opgaver, hun skal løse. Og når hun er færdig med dem, så kigger vi lige på, hvad vi så kan sætte Helle i gang med. Og det kan være meget, meget forskelligt. Det kan være, at hun skal ned og handle. Det kan være, at hun skal sætte nogle varer op, eller hun skal prismærke nogle ting, eller hun skal fylde gadevognene op, eller trimme lidt, eller støve nogle hylder af. Det er sådan meget forskelligt. Hvordan fik du den plads hernede? Jeg var først i praktik hernede, så jeg fandt faktisk ud af, efter jeg var i praktik, at det var noget for mig at være hernede. Ja. Så det er noget, du er glad for? Ja, det er det. Så vi startede jo bare lige stille og roligt, og så blev vi jo mere og mere glade for hende. Og hun var jo rigtig glad for at være her også. Og hun letter også rigtig meget vores hverdag. Så det var win-win. Vi startede jo med, hvor du kun havde nogle få timer. Ja, men det har vi jo arbejdet med. Og så har du jo bare kunne klare nogle flere timer, og selv har bedt om at være her nogle flere timer, fordi du er så glad for at være hernede her. Ikke ja, godt? Jo. Ja. Hvordan er det, at læreren smiler af med sådan en dejlig smil? Jamen det er rigtig dejligt. Så bliver man også helt glad i det. Så man kan godt fløjte lidt, når man går hjem herfra. Ja, det kan man godt. Ja. Kompasset i Assens er et kursuscenter for alle ansatte i Assens Kommune. Her arbejder 10-12 borgere og står for den daglige service og rengøring af hele huset. Det var så lidt. Tak. Men den vil pakke ud indtil vi kommer ned og kigger. Vi er udsluset fra Pilevej, der er beskæftigelsescenteret i Aarup. Og her arbejder 10 servicemedarbejdere, og så har vi 2 i praktik lige for tiden. Og den ene, han fortsætter her. Og så har vi en kvinde nede fra Pilevej, der skal være her en måned. Det er hendes første uge. Og så skal de have smørbrød kl. 12 og kage om eftermiddagen. Det er de ting, de har bestilt. Det er kantinen, og hvor kursisterne kommer ned og spiser morgenmad eller en frokost. Så dækker vi op på buffetbordet med kopper og tallerkener. Der stiller på plads. Hvordan er det at arbejde her? Det er et dejligt sted. Vi har et godt samarbejde, og så det er et godt sted. Hvor længe har du været her? Jeg har været her i 5 år. Lige fra starten af. Og jeg har arbejdet, jeg startede nede på Pilevej, og så blev jeg prikket på skolen for at arbejde her. Det er storrummet, der kan være omkring 100 mennesker. Heroppe, der har førhen været handelsskole, og så flyttede
handelsskolen til Glamsbjerg, og så stod det her tomt. Og så kom ideen med at lave en social virksomhed, altså at det blev tilknyttet et beskyttet værksted. Og det har været et rigtig godt tiltag. Også mange af dem, der arbejder nede på rådhuset, de kan godt lide at komme lidt væk fra rådhuset af, se nu andet komme herop. Og alle sætter ned i at servicere dem, så de får den bedste service, når de kommer hos os. Det er vores pauserum, og også personalets rum, hvor de laver alle mulige forskellige. Jeg går sådan og sørger for småting rundt omkring, og belysning er i orden, og har vi alle vores udendørsarealer, vi skal have ordnet. Vi fik jo samarbejde med skolen inden ved siden af, fordi Lars Ejlsø, pedellen den, han havde set, hvor pænt det blev holdt henne med at få gasbrand med ukrudt hele vejen rundt og få hakket og samler affald op og tømmer deres skraldespand, og så kommer vi, om ikke vi kunne lave et lille samarbejde, så vi kunne få lov til at komme ind og være med det inde også og hjælpe til med at lave det inde. Hvor meget indflydelse har I på arbejde hernede? Vi har utrolig meget indflydelse på. Jeg er mentor, jeg viser de nye runde, der starter her, og fortæller om vores regler, jeg vil sige punkter, så det vil sige, at vi siger godmorgen, vi mobber ikke, og vi respekterer hinanden, og man snakker ikke ondt om hinanden. Marianne har døbt alle vores maskiner, så den hedder faktisk Fido. Sådan hedder alle vores maskiner noget her på kompasset. For at det gør det mere hyggeligt og sådan noget. Den gør næsten ligesom en hund. Du skal bare tænde den, så gør den, som man siger. Ja. Så vi har brug for dig på Udeøj. Jeg kunne måske ikke nok godt have været på et almindeligt arbejdsplads som almindeligt, men fordi jeg er lidt ordblind og ikke så godt kan skrive, så kan jeg måske nok ikke udføre et almindeligt arbejde på en almindelig arbejdsplads. I dag der er jeg nede på Beskæftigelsescenteret og på Maskinværkstedet og Udeholdet. Værkstedet, der er vi jo 18 borgere og en pædagog, og lige PT der har vi faktisk en pædagog medhjælper. Det hjælper til hernede. Men ellers så tager vi ud af huset og ordner haver. Vi har kunder, som vi servicerer inden for jern- og metalindustrien. Jern- og metaludhold er, der har vi jo det afvekslende arbejde i kraft af, at vi også har haveholdet med. Så er det noget mere afvekslende, end hvis vi kun havde jern- og metal. Jeg vil lave sådan nogle beslag op til GIG. Det er også et firma, vi laver noget til. Min funktion det er at planlægge dagligdagen. Hvad skal vi gøre? Opgaver? Og når kunderne ringer, så tager vi ud og hjælper dem med de forskellige ting, de nu har opgaver og arbejdsopgaver. Vi har jo forskellige steder, vi tager ud og besøger med vores udhold, hvor vi tager til et spejdercenter, der ligger ude ved Frankfurt, der hedder Port Arthur. Og der tager vi ud og slå græs og maler og sørge for, at der altid er pænt og ryddeligt. Der er også noget med noget brænde, hvor vi saver med motorsave. Og vi har haft tre savekørende her. To benziner og en el. Ja, og vi har en stor brændekløver også. Vi har et aktivitetscenter nede i Assens, hvor vi står for udenomsområdet. Sørge for, at der ikke er blade, sørge for, at der bliver klippet græs, skåret en buske ned, og så har vi også nogle små pedalfunktioner. Vi har klippet hæk derovre, og hele vejen bagom. Så har vi jo også tobaksgården, hvor vi henter pap. Det er sådan en servicefunktion, hvor vi har. Vi har to mandskabsvogne, som vi ligger og kører rundt med, og hjælper også nogle borgere med at flytte, hvis at de skal flytte fra det ene sted til det andet. Så kan vi lige hjælpe med en
Jeg laver nogle nogle små jernstumper til Harstrup møbler. Her på værkstedet, der er sikkerhed noget af det vigtigste. Så det er meget vigtigt, at alle bliver lært op i at kan klare både motorsaver og kan klare plæneklipper. PT'er har vi lige haft fire på AMO-kursus, hvor de har lært at køre med pallestabler, hvor vi var behjælpelige med det, så alle fik et bevis. Og det er nogle af de vigtige ting, vi har. Men ellers primært så er jeg her på det beskyttede værksted, det er så bare for at få tiden til at gå med noget, så nogle timer om dagen. Har du så tænkt dig, om det skal være livvejs, eller vil du gerne øve det rigtige? Det her er måske kun et springbræt for at komme ud i det almindelige arbejdsliv. Man skal være stabil for at være herinde. Altså duer den ikke. Den daglige arbejdsgang, jamen det er jo, at folk eller borgerne, de møder ind her mellem 8:30 og 9:30, de fleste af dem, og så producerer vi ind til 15:30, eller 15:00 sådan. Og så der begynder vi at køre rent, og så lukker vi af 15:30. Hvad er primært din opgave? Min primære opgave, det er at være behjælpelig med at tilrettelægge dagen her for borgerne, altså kontakt til kunderne. Hvad er din opgave i dag? Det er nogle masteben, jeg er ved at skrue ben i. Det er det, jeg er ved at lave i dag. Og hvad skal de bruges til? Tejbænke, masterbænke. Laver I mange af dem? Ja, det gør vi. Hvad er det for nogle firmaer, I laver for? Firmaen, det er Dansk Trædesign. Det er et indkøbsfirma, der har de trævarefabrikkernes udsalg, der har forretninger flere steder i landet. Og så er vi underleverandør til for eksempel Dampa i Tommerup og andre firmaer. Hvad er det for en maskine, vi står her, og hvad kan den? Den kører gennem med træet og hævler, og den kan flække træet og sådan noget. Den kan bedt dele. Den hævler først, så kan den flække bagefter. Hvad kalder man så en maskine? Kælemaskine. Skal man en oplæring for at bruge maskinen her? Og der er nogle bestemte klapper, vi ikke må trykke, og der er nogle ting, vi ikke må. Det er sådan noget sikkerhed for, at vi ikke må røre. Men du har aldrig haft fingrene i maskinen? Nej, det har jeg aldrig haft. Hvordan er sikkerheden hernede? Sikkerheden, den er optimal. Det er noget, det vi kører meget ud af her. Simpelthen, maskinerne, de bliver sikkert alt det, vi kan. Det er faktisk kun lige det emne, vi bearbejder, der kan stryge igennem, når vi stiller op. Det er en af mine primære opgaver. Det er at stille maskiner op og sikre, at sikkerheden er i orden. Jamen, skabeloner, det er jo et hjælpeværktøj. For eksempel, når vi samler et emne, så er det bliver præcis det samme mål og diverse ting, og de kommer til at ligne hinanden hver eneste gang. Vi laver flere andre ting til dem her også. Så sætter jeg nu til her. Det er mange år samme sted endnu. Jamen, caféen, det er en træningsbane, hvor at folk, der har interesse for at arbejde i et køkken eller have med rengøringsopgaver at gøre, de kan komme. Og så kan vi øve en masse forskellige ting, eksempelvis om man vil blive bedre til at bage eller læse opskrifter, eller det kan være mange forskellige ting. Hvem kan komme her i caféen? Det kan alle, der har en interesse i at arbejde i et køkken eller rengøringsopgaver. Når vi laver tavlen her om morgenen, så gør vi det ud fra, hvilket ønsker og mål borgeren har. Det kan eksempelvis være tøjvask. Så borgeren øver sig i at skulle sætte tøj over og sortere tøj. Og den samme borger her har også et ønske og en drøm om at selvstændigt at kunne bage boller. Så derfor har de også chancen om morgenen i forhold til at lave eller bage boller og servere til formiddagspausen. Hvad synes du om at arbejde her? Sindssygt godt!
Hvad er dit primære arbejde hernede? Rengøring og oprydning. Og hvad laver man inden for det fag? Ja, det er fra opvasker, og man skal også se på plads og sådan noget. Sund i mål, det er et projekt, som Assens Kommune har kørt, hvor at de borgere, som har lyst til at deltage, de er med. Og det kan eksempelvis være en borger, der har lyst til at tabe sig, hvor der hernede i Pilecaféen, der har vi en aftalt dag om ugen, hvor vi bliver vejet og målt, og så snakker vi om, hvad udfordringen er. Hvorfor er det, at den her borger gerne vil tabe sig, og hvorfor er det er svært, for eksempel. Og så prøver vi at finde nogle løsninger på, hvad det kan være at give sunde madopskrifter og snakke om man måske skal have noget mere bevægelse ind i sin hverdag, eller hvad det kan være. Vi har jo et samarbejde med jer inden for multimedie, hvor at vi er i gang med at lave noget, der hedder TV-køkkenet. I dag skal vi lave torskehovedet. Hvor at vi blandt andet laver nogle af opskrifterne fra Sund i Mål, og som TV-holdet så kommer og filmer, som bliver lagt på YouTube-kanalen under TV-køkkenet. Og her der kan borgere fra bostederne i kommunen gå ind og se opskrifterne, hvis det er, at de mangler nogle idéer til at skulle lave noget frokost eller noget aftensmad eller noget. Så det er godt humør og smil på læben, når man starter om morgenen. Altid og helst med masser af fuld musik. Og det er dejligt. Hvad kan du godt lide at høre musik, når du arbejder? Alt fra Candice til Tommy Seberg. Vi tager den lige en gang til. Goddag. Vi er nede hos Kjærlighedscenter over, og vi har et multimedieværksted. Det er et sted, hvor man redigerer film og laver fotoer og snakker med folk ude i byen og det, og laver noget reklame for en masse mennesker og det. Vi starter med redaktionsmøde om mandagen, og så planlægger vi ugen efterhånden med de forskellige tv-køkken og de mennesker, vi skal interviewe og det. Medie og multimedie er jo et meget, meget stort, bredt felt. Det foregår primært igennem en computer. Man kan jo både lave hjemmesider, man kan lave Facebook-sider, man kan filme, man kan lave små film, man kan blogge. Altså det er jo kæmpestort. Så det er min opgave, at de mennesker, som kommer her, at jeg ligesom finder ud af, hvor ligger deres interesse, og hvor ligger deres talent inden for medie. Og for eksempel at få det uddelegeret, fordi bare det at skulle lave en lille film, det kræver jo rigtig mange forskellige mennesker omkring det. Der er både en instruktør, der er en, der klipper filmen, der er en, der interviewer, der er en, der står for lyd, der er en, der står for lys. Hvis du bare kigger over på mig. Men det er meget vigtigt for os, at vi laver noget, som er relevant. Som er relevant for den her borgergruppe. Jeg sidder og redigerer på iPad, når vi har været ude at filme med telefonen. Programmet hedder iMovie. Når du bruger telefonen, så filmer du heller ikke lige så meget, som du gør med det store kamera, fordi at det er det ikke lavet til på iPad'en. Kronprins Frederik fejrer sin 50-års fødselsdag næste år med at løbe i 5 danske byer. Man har den fjernbetjening, og man trykker, og så bliver det så læst op, fordi jeg har svært ved at læse, da jeg er blind på det højre øje. Og det er sådan rart med hjælpemiddel. Det findes i dag. Jeg sidder og speaker med mikrofonen, sådan at de kan se, hvad det er, man laver. Mange af dem, der kommer her, de har jo en drøm eller en interesse for måske at komme ud i et skånejob inden for medie. Og her er det jo så vores opgave, eller min opgave, at se, hvordan multimedieteamet her kan være et springbræt ud i mediebranchen. Nå, det virker ikke mere. Det var det kamera. Sådan. Ja.